Okay. Jeg har købt de her tyggegummier, altså. Nej, du har ikke. Jesus. Og så vil vi lave en video, hvor vi kan se, sådan, hvad skal jeg sige, hvor vi tager så mange tyggegummier, hvordan vi kan. Og så ser vi, hvem der vinder. Ja. Yeah. Okay. Hvordan fuck okay. Jeg kan godt. Nej, du kan ikke. Det gik da. Den her gang. Sagde du egentlig ikke, du skulle bruge mere tyggegummi? Jo, men jeg tænker, at det er nok, fordi de her tyggegummi, de er sådan ret store. Nej, de er store. Okay, vi starter med 3 pakker hver, for der er 7 i. Sådan. Vi er 2. Ej, no shit, Sherlock. Ja. Jeg troede, vi var 3. Så havde det slet ikke kunnet. Så fik vi kun 2 pakker hver. Det er ikke noget. Okay, Så jeg får bare lige alt mit affald. ej, stop det der. Det er min hue, mand. Ej, virkelig? Jeg troede, det var hattens hue. Okay. Og vi starter bare. Tag lige den på fingeren. Okay. Okay. Og jeg har købt de gode, skal du vide. Jeg kan ikke klare den her på fingeren. Ej, jeg kan bedst lide de orange. De dufter godt til gengæld. Og så er der Senior, der skifter imellem at tage musebidder, og så at tage kæmpe bidder. Man ved aldrig. Det er dem der dobbeltmængde. Hun kan bare ikke finde ud af at tage normale bidder. Enten propper du munden, eller også så tager du ingenting i munden. Jeg ved det godt. Okay. Fuck, mit hår var irriterende. Der var ikke noget smag i. Spild af penge. Nej. Nej, det her er spild af penge i det hele taget. Altså de tredje allerede, så har jeg ikke på 2. Okay. Jeg har 2 i munden. Jeg kan ikke rigtig snakke. Det fylder meget i munden. Au. 3, 4. Fire. Det siger jeg med tyggegummi i hånden, ja. Jeg vinder så meget af det her. 5. Det skulle du sgu ikke være så sikker på. Jeg er totalt bare mega lækker med det her i ansigtet. I munden. Nu har jeg sex i munden. Jeg savler. Nu har jeg sex i munden. 7. Fuck, jeg er bare lækker, mand. Ikke svar på det. 8. Og nej, du er ikke. 7. 9. 8. 9. Tyk på dem, Senior. 10. 10.
11. Holy motherfucker. Mhm. Elve. 12. 12. Au! Tretten. 13. Jeg blev totalt dumpet. Du er ikke den eneste. Men vi overlever nok. Jeg blev overdrevet og blev totalt. 14. Ja. 14. 15. Vi Jeg deler skulle den til her. at sige, at vi kan dele den der, hvis vi gerne ikke får med i munden. Kan du? Jeg savler. Det kan jeg også. Kan du ikke få mere i munden? Jeg har så godt med min kæbe og ondt. Det kan min også. Kan du ikke bare dele dem der op og sige, du vandt? Så jeg går om lidt. Eller kaster op, hvad der indkommer først. Vi skal se, hvad der vinder. Du vil, men jeg er ikke på med i munden. Kan du ikke? Giv mig. Du vil ikke få mere i munden. Det er mig, der har købt det. Og hvad så, du lovede mig, at jeg fik tøsterne. Jeg er ved at dø. Jeg har et mere i munden end hende, så jeg har vundet. Hun har sådan en gigantisk mund. Hun er Kim Larsen nummer 2. Og så hvis nogen af hendes venner ser den her, aldrig lave den challenge med hende. Aldrig. Hun vinder. Og jeg gør det kun for tyskerne. Må jeg gerne dø nu? Farvel.